hjerternes fest, og der er masser af nissemænd, der sidder på loftene, og er mere end klar til at finde kærligheden. Lad os gå op på det første loft og møde den første nisse. Kom med! Hej, velkommen til afsnit 3. I dag flytter nissepigerne ud på nissemændenes loft. Hej Halvdan. Er det? Så er det i dag pigerne flytter ind? Ja, det er det. Hvordan har du det? Jeg glæder mig virkelig meget. Okay. Velkommen piger til mit loft. Nej, det er da godt nok fint her. Ja, du har ændret det väldigt godt. Ja, det er meget fint her. Nej, hvad bruger du den her frakker til, hva'? Det er jo sandhedsbolden. Jamen, jeg har jo også en sandhedsbold. Den, der får bolden, skal fortælle sandheden om mig. Det där. Kapow! Jamen, jeg synes måske, at du er lidt voldsom, Halvdan. Men, altså, det kan jo også godt være meget rart nogle gange. Jo, den stive Halvdan, der gjorde det her ved mig. Ding dong. Bum. Nej, det gjorde fandme ondt i hovedet. Jeg kan jo godt lide smerte. Især i sengen. Men altså, det var altså frække lyder, ikke? Hallo? Jeg kommer lige om 2 minutter. Nå piger, jeg smutter nu. Jeg har en aftale med en anden person, så I må lige hygge jer. Nå, forresten, så kan det være, at jeg ikke sover herhjemme i dag. Så I må hygge jer. Det bara sitter och den bara sitter när jag går för oss. Jag tänkte bara så att den, alltså det är liksom, alltså den ska dejta igen Nå, men den bassen nu? Altså, jeg har hørt det der UA i fjernsynet, det skulle meget godt. Ja, jeg har også hørt, at deres julekalender skulle være helt vildt god. Alltså den där Nisseman ser det kärlig här? Præcis. Ja. Hej med jer tøser. Jeg har taget en lille konkurrence med til jer i dag, og det der er på spil, det er en overnatning med mig. Vi skal lege sukkerstokken peger på. Altså, jeg vil rigtig gerne smage på hans julestok. Altså, jeg håber virkelig bare, at hans julestok peger på mig. Jeg er bare så glad for, at vi har vundet en overnatning med Valentin. Så kan vi få lidt alenetid. Jeg har ikke sovet godt i nat. Hej, mit navn det er Jan Krabbe. Og programmet er præsenteret med Jysk Sengetøjslærer. På gensyn i Jysk Sengetøjslærer. Ej, nu har jeg fucking glemt mit snus. Har du ikke nogen brugt det? Nå, min dealer er hos skole allerede. Ja, helt sikkert. Snus! Hej, jeg hedder Carsten. Jeg har Cold-Dry, dobbelt wintergreen, vanilje, lakrids, løst, epok, snof. Og så har jeg også Siberia. Ja. Carstens Friskstjerne. Det bedste snus på Marseillesborg. Hallo der, jeg hedder Bettina. Og John her. Vi tror, vi vil få et herresvedt køkken af en Vita, men vi har kraftedeme ramt lorten, mand. Prøv at forklare det til dem, John. Bare se bordpladen her. Lortet er jo fyldt med rust. De har kraftedeme og glemt håndtaget i skufferen. Lorte indretning. Hvad fanden skal jeg gøre her? Sat movie. Prøv at se her. Det er noget pis. Det er noget pis. Og det her er noget pis. Det her lort, det er kraftedeme grimmere end det der lort. Det er kraftedeme et bord af egetræ. Hvad skal vi med lortet? Put der noget krom på pisset. Vi troede, vi ville få et herresvedt Bettina John køkken. Men i stedet har vi kraftedeme fået et lortekøkken. Og det er noget pis.
Wallah, det er min pligt at sige, at jeg har boldt din mor i hovedet røv. Okay. Wallah, nu vil jeg i gang, så straffe jeg også din kone i går. Fuck nu af. Det er ikke for at gøre dig ked af det, men jeg skampuller også din søster i går. Lad mig nu være. Magter er mit navn Ibrahim, og fordi jeg har boldet hele din familie, står jeg ny her i huset. Smut med dig på flit. Yalla yalla habibi, yalla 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 habibi. Nej til første G-morgensamlinger. Nej til fjerde modul. Nej til første modul. Nej til anden C3. Og fuck tredje SB. Men ja til en af. Goddag, jeg hedder Lars Larsen, jeg har just sengetøjslærer. Jeg vil give dig et tilbud. 2 dyner, 9,99. Og så er det naturfyld. Kom ind. Hej. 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 Han er godt nok meget kemik. Men hej. Velkommen til familien Høsloft. Der har jeg boet de sidste 152 år. Ja. Jamen, det er så her, jeg sover. Er det så her julehyggen, det sker? Nej, det er det sgu ikke. Ja. Det skal vi da nok få gjort noget ved. Nej, mine briller. Jamen, jeg bryder mig godt nok ikke om at miste mine briller. Den pige, der finder mine briller, får lov at sove med mig i nat. Hops. Tak. Normalt så er jeg da ikke så glad for at dele min seng med nogen, men man må tage nye metoder i gang for at finde kærligheden. Og det var da godt nok lidt uretfærdigt, var. Det der er også meget hyggeligt at ligge med dig. Jeg blev godt nok lidt utrygt. Det var, at min børn der, hun lagde sådan en anden på mig. Bare godnat. Jeg kan godt nok ikke lide min seksualitet, men jeg støtter da hende op i det. Jeg var godt nok lidt i tvivl om, hvad natten den skulle bringe, når de andre nisser nu lå ved siden af. Men man skal jo ikke holde sig tilbage. Godnat. Godnat. Lidt for frisk måske. Uha for et afsnit. Se med næste gang. Her er verdens største X-Factor-fan, Mathias Jessen. Hej til gymnasieklassen. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Og jeg håber, at vi får et rigtig godt X-Factor nytår i 2018. Og jeg håber også, at jeg håber også rigtig meget, at vi ses derude et eller andet sted alle sammen. Jeg håber også rigtig meget, at vi ses alle sammen et eller andet sted derude i Danmark. Kan I have det rigtig godt og rigtig god jul og godt nytår. Knus til jer alle sammen fra mig. Hej.